Godmorgen alle sammen. Så er det en ny dag i skønhedens tegn. Vi er over ved Ronny. Vi er ude at filme i går, jo alt muligt. Blev det sent lige pludselig. Morgen. I gang inden. Ronny han har lavet skønt morgenbord. Så jeg skal fandme noget nu. Fuck man, klokken den er blevet mange nu. Jeg har lige fået lagt vloggen op. Den tog lige lidt for mange timer at redigere, og var lige rimelig mange minutter længere, end jeg regnede med. Men nu er den lagt op, og de videoer, vi filmede i går, den her på Ronnys kanal er kommet op, og den, jeg lavede, er også kommet op. Yes. Så jeg tror, jeg får pakket mine ting sammen, og så vil jeg se, om jeg kan nå til Odense. Ja, nå, det skulle nok ikke, inden det bliver mørkt, for den er sgu allerede på vej til nu. Ronny, vil du ikke lige hjælpe? Ja. Lad os gå over til den anden her. Okay. Så er det godt, ikke? Hej, hej. Hej. Hvis du ikke hører frem mig, så er det fordi, jeg ikke kunne finde ned til stationen. Okay. Så må du melde mig af, efterlyse mig efter et døgn. Hvis en vlog ikke kommer op i morgen. Det er altid den bedste følelse, når man lige har fået både lagt en video op. Eller, man lige har lagt en video op egentlig bare. Det er bare den bedste følelse, føler man. Så har jeg fået gjort den gode gerning. Fået lagt noget op til folk, så de kan se og hygge sig med. Og så især, det er ekstra dejligt her nu, når jeg fucking var sej i den bil der. Nu når at, jeg har min, altså jeg har begge kanalerne, så når der kommer noget op begge dagene, så føler man sig, jeg er god. Det var godt, det var dejligt. Nå, men vi er på vej hjem, som jeg sagde lige før. Jeg har ikke fået filmet så meget, for jeg sidder og redigerer helt sindssygt meget på den der den vlog, der kommer op i dag, så jo. Men ja, jeg ser, hvad vi finder på. Jeg skal i hvert fald bare ned, og så skal jeg mod Odense nu. Jeg skal have en form for ædelse nu. Hold kæft, hvor jeg er sulten, mand. Og så tager vi bare toget mod Odense lige bagefter. Jeg har været et program på DR3, tror jeg det var. Jeg ved ikke, om I kan se mig. Men jeg har ikke set programmet endnu, men den var der i går omkring sådan, hvor de fulgte, tror du, Armin og Christine Slot, og jeg ved ikke, hvad mere det var, men bare sådan, du ved, om YouTube og sådan noget. Og så jeg bare nogle af de kommentarer, der var skrevet til det med, hvordan at det var narcissist, og jeg ved ikke hvad, og hvad hedder det, at os, der laver YouTube, at vi var opmærksomhedskrævende, hvad der ville ikke ske, når vi ikke lige pludselig fik den opmærksomhed og sådan noget. Hvad fuck er man lige pludselig simpelthen narcissist, fordi man laver videoer, man selv er med i? Det er okay, altså, det er så fucked up det der, mand. Så sådan, altså, hvis du ser, når man ser tv, så er der ikke noget narcissistisk i det, fordi at det, de laver jo ikke selv programmerne, de værter, der er med i det. Det er bare sådan, fordi jeg laver en YouTube-video og gerne vil underholde, så er jeg narcissist og opmærksomhedskrævende, og jeg ved ikke hvad. De er fucking dumme, mand, at høre på. Så ja. Selve programmet, det tror jeg var fint nok. Altså jeg har ikke set det, men som jeg har hørt og læst også fra andre, så var det sådan, jeg tror ikke, at det var noget negativt. Jeg ved ikke, om der er nogen af YouTuberne, der er kommet til at sige noget kogeren eller opføre sig kogeren. Jeg har ikke rigtig set det, men jeg læste bare de der kommentarer der. Jeg er virkelig ked af det, men jeg stod af helt op fra den anden ende, så jeg kunne ikke gå på McDonald's for dig. Så jeg håber selv, du finder ud af at komme på McDonald's. KH Harding. Ja. Så er vi nede igen. Vi er på vej over på McDonald's, fordi Mathias han er sulten. Hold nu kæft. Og han elsker McDonald's. Det er det sgu da. Nej.
Jeg har fået mit McDonald's. Jeg har fået McDonald's før. Jeg skal ikke have noget. Er du sådan addicted til McDonald's? Nej. Nu ser jeg jo bare sindssygt overvægtig ud. Det er ikke til mig det her. Det er til de andre oppe i hjemmet. Oppe i handicaphjemmet. Jeg har lige spist, og det har I set, og jeg går ikke særlig tit på McDonald's. Det er ikke mit okay. Skal vi lige have noget at drikke? Noget sodavand. Det er så det sunde, jeg skal have. Jeg vil bare lige slutte. Kan du lige snuse hende der? Jeg vil bare lige slutte vloggen her for i dag. Jeg hopper i seng nu. Hvad er klokken? 00:17. Kvart over 0. Ja, jeg håber, I nåede at se med, og så ses vi i morgen. Ej, min far, den lugter, mand. Vi ses. Hej, hej.